Ja. Nå. Det er noget tid siden, at sidst vi dækker op, men jeg har fået købt en ny knald, så. Fået købt en ny knald til nye projekter. En lidt gammel en. Mærke, det kan jeg sgu ikke huske, hvad fanden det er for en. Jeg er færdig med den her. Jeg er næsten færdig, der mangler lige nogle ting her og der. Men der skal jeg i gang med at komme en knækudstødning på. Så jeg skulle få købt den her. Det er egentlig der været noget. Vi prøvede at proppe sådan et powerluftfilter på. Ja, så fandt vi ud af, at den ikke passer. Det er en 4-takters. Ja, Han kan bare finde ud af, han skal bare lære at købe en 2-takters, så det ikke det bøv. Ja. 2-takters, det er bedre end det er lortet 4-takters. Ja, men det, så må jeg købe en anden knallert jo på et eller andet tidspunkt. Så vi har skilt, vi har taget hele den der af for at proppe den. Ej, hvor fedt, der er en manual. Hvordan en idiot som mig fra den. Jeg samlede den. Altså, der er fuldt en manual med. Hvordan man samler den? Nej, med alle delene og sådan noget tingene. Nå, men hvis det var sådan en manual med. Jeg har ikke læst den igennem, det var sindssygt tyk. Samler du den. Sådan der gør du med din 4-taks. Hvorfor har du ikke købt en 2-taks, din idiot? Ja, sådan er den ser ud lige nu. Foran. Det er i hvert fald ikke min knald, der her. Det er min. Ja, det er et. Nej, Altså, jeg er ikke skaldet. Det kan diskuteres. Hvad? Så det er. Ja, den skal nok males om på et eller andet tidspunkt, men det bliver sgu ikke i dag. Så jeg kommer også højst et par uger, før jeg gør det. Prøv lige at kigge på hinandens, hvad er det nu? Hvor meget en kilometer han gjort? Så meget er hans kørt. What the fuck? Og så meget er mit kørt. Vi forsøger lige at få det knækudstødning på, men det gider sgu ikke rigtigt at sidde. Så det tager vi en anden dag. Og nummerpladen, den gider sgu ikke at komme tilbage på sin normale plads, så vi bruger sgu bare et nyt hul til den. Og hvad er vi i gang i nu? Med det skjolden mindre. Så knækudstødningen kan komme på, fordi det gad ikke at passe før. Ja, en eller anden grund. Den er der sav. Ja, så nu bliver det et stykke sav af, så knækudstødningen kan komme på. Og sådan ejet udstødning. Det er ikke forhold til det her udstødning her. Så nu tager den mindste sav, man kunne finde. Ja.